Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal mig og min fætter lave sådan en genskabte mål-video, hvor vi genskaber nogle ikoniske mål. Og min fætter han er sådan lige derovre, han er over at hente en bold, fordi han missede lige målet lige før. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang. Vi starter med Ronaldos frispark mod, jeg kan ikke huske hvem det var mod. Det han spillede for United, den der knuckleball. Der kommer lidt et klip her. Because you think you might smash it there. He smashed it into the back of the net. Nu er det min tur. Mit skud det var rigtig tæt på, så nu skal vi se Johannes. Vi tager Messis mål mod Liverpool, hvor han sådan, det er et frispark, hvor han, ja, det er bare et frispark, hvor han scorer med Liverpool, hvor den er helt oppe i hjørnet. Der kommer lige et lille klip her. Der kommer lige et replay her af mit skud. Nå. Vi tager McAllisters flugter mod Fulham, deres første kamp i den her sæson, hvis. Så der kommer lige et lille klip her. Og vi laver ikke en flugt, og vi triller den bare sådan frem, og så skyder vi op i hjørnet. Det er det samme. Det er faktisk hvis vi ikke får nogen inden for jeg ved ikke hvor lidt tid, så godtager vi den der, så siger vi bare at den gik ind. Ja, bare lige sådan redigere det, så den kommer. Det gik åbenbart godt at spille. Tag lige min bold med. Binder lige snørbånd. Det havde jeg ikke tid til. Vi godtager bare den der, jeg var lige ved at score, den der ramte overliggeren. Der kommer lige replay her.
Nå, vi vil bare sige tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, og jeg håber I vil tage godt imod min første video, og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej.